så vigtigt. Hey, en mand i gul kædedragt. Hvad? En mand i gul kæde. Vi er i gang med at lave kommentarspor For helvede. på skinner. Må du... Dennis, hvor satan. Har han kædedragt? Ja, en orange en. Hvor vildt. Det er en mand fra TDC, ham der. Han har også været ude hos os. Han har udlægget skinner. Han laver strøm. Ja, i hvert fald. Han kan holde sin kæft, siger han. Ja. Der kommer en modsætning. Tog. Det har jeg ikke prøvet før. Og efter de mange timer, jeg har siddet og set, der har jeg altså heller ikke set det før. Ej, du har Der da var set kamera. den der før. Der er også kamera foran på den. Det er det. Det var en dag, hvor de kørte. Det er the magic of Vagn Skærbæk. Det er det. Vi er meget længe med stationen, er vi. Jamen, det er Vagn Skærbæk. Det er det. Ja, altså lige i øjeblikket, der er vi i Vagn Skærbæk. Og vi kører på ruten, der hedder fra Tønder til Esbjerg. Som er en meget farverig rute. Ja. Masser af grøn natur. Indtil videre har vi set 7 mennesker på en halv time. Og en mand fra TDC. Ja. Nej, det var faktisk 8. 8 mennesker. Men han gælder ikke, før han køber. Han havde nøglerne sætten i, kunne du se det? Der skal andre være heldige. Ja, folk de kommer og stjæler, og med arme og ben i Skærbæk. Vagn I Skærbæk. Værv. I Vagn Skærbæk. Der bliver hugget med arme og ben. De er meget fleksible. Okay, nu kører vi. Kom Så kører vi bare. Kom nu. Dårligt. Og vi træder ud fra Skærbæk. Nej, det gør vi ikke. Når vi kører Ja. på skinner. Og der er meget flot Audi, den der. Der er en grim Der er en bil. trafikkaj. 75 knop må jeg gøre, ja. Sådan en af de der store gavnruller der. Så er det. Pas på, der kommer Det er sjovt, som lige kørte en barn over der. 9 mennesker. Var der en Det til? der, det var en fra Beatles. Det var Hvad var det? Var det John Lennon? tæt på. Fandme altså, hvad føles vi lige havde Og se John Lennon på crashet skinner. ind i John Lennon på vej hjem fra Tønder. Skærbæk. Det er det, jeg siger. Det er vildt, når man kommer til Skærbæk. Ja, og jeg kan se træ og noget grønt. Det er det, hvad vi kan se nu. I hvert fald. Ja. Kan du sige noget andet? Gør sådan, så man kan se skærmen. Det synes jeg også. She won't dance with me. Er det en bro, vi ser der? Er det en bro? Ja. Det er vist første gang, vi over en bro. Det var det. Det var en kortvarig fornøjelse, men det var det hele, ja. Er det ikke lige smart, det der? Prøv at se. Laver lige sådan en Bermudis trekant. Bermudisk. Ja. Har du aldrig hørt om det? Den er altså flot, det her stativt. Ja, så kan det ikke ind i det. Der er får. Er det ikke får? Nej, det er stadig, vi kører. Nej, det er baller. Ja, det er sgu også det samme. Kommer lige meget lort ud om begge to. Okay, der er en, der boede der. Undskyld, han kom nogen steder. Der var ikke nogen vej nær. Det eneste var, det var togskinner. Han tager toget. Ja, privattog. Kl. 14 hver fredag, der er privatåker. Seåker. Så privat overgang. Der går han over, så. Det er ikke, hvad han nu altid. Han når aldrig at få fat ud af hjem. Hus hjem. Forbi. Hus forbi. Er ude forbi. Hvad kan man egentlig kalde det, når Huseren tager hjem til sit hjemland for at knalde et eller andet? Hvad? Hvad kan man egentlig kalde det, når Huseren tager hjem til sit hjemland for at knalde et eller andet? Ude og hjemme. Iskoldt begær. Det er utroligt så mange gange, du har brugt det. jeg kan mærke, det var anden gang, jeg brugte den i dag. Ja,
Hvad var det andet? Det var knalde dronningen. Isdronningen. Nej, det var... Og hun kan holde din kæft, siger hun. Han er til. Ui. Det var fantastisk. Vi har slet ikke været så mange brugere i Danmark. Nej, jeg er vel ikke fra Tønder til Esbjerg. En station. Bare den Er der et ikke menneske? Er der et menneske? Har gul bukser på. Det knip. Hvad? Hvordan Jeg lever tror- han? Det er Nå, det var netto bukser. Jeg troede, du stod og holdt balancen. Og vi er på 11. 10 mennesker. Og stopskilt. Det der, det kan ikke have været fra i år. Det er brønt. Hvorfor? Så grønt er der ikke mere. Og det er vel ikke live. Derfor jeg har set den en gang før. Ja. So you wanna dance with me? Så du og påstår, det slet ikke har været grønt i år. Ikke så grønt der. Det er lidt mere lysgrønt. Hvis det altså ikke det var fordi det var mørkt. Jeg synes, det er en pæn farve. Det er også flot. Men det er ikke noget jeg vil have. Det er på værelset. På væggen. På gulvet. Nu er det flot. Nu er det flot. Det er det da. Nu er det lige den der farve, der skal være. Sådan ja. Dunkelgrav. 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 Det dukker dyr. Auberginegrav. Dukkedyr. Det er dukkedyr. Det er dukkedyr. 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 Jeg Hvad? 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 Jeg Var i Jeg? gang sur? på Min Oliver. fordi Hun. knippet Min nabo. Karsten. Som Opereret. min Bedstefar. for Leukemi. for hvad? Og leukemi. Leukemi. Ja. Det er sådan noget, hvor du har blade i lungerne. Tønder. Ja. Kendt. For. At. Det er kendt. For at producere. De. Største. Patter. Det var også det, jeg tænkte. Ever. En Live. Danmark. Guldstøren. Okay. Jeg leger Aldrig med nogen kugler. udover Sin. egen. Som. Du kan redde alting Med med så. som. Han. Eller men. Han. Som. Han. Boede Selv. et. Boede han til et. Han boede Boede ved. en uge. Nej. En. Afkant. På. Lange linje. Ja. Lange linje af. Lang linje af. Nej, det er en middelfart. Ja, det skal du ikke vide. Det er Storstrøm. Snakker om mere. Sydoversøerne. Jeg Det hedder ikke. Claus. Fordi Min. kat. Rudolf. Fordi din Rudolf. Hvad er det, du sagde? Så står en gammel kælling her. Nu er vi oppe på 11. Øj, en gammel hjemme. En vil jeg i gang med. En rød flistrøje. Det er også Rejsby. Okay. Skulle da være dumt, hvis der ikke var nogen, der var ude at købe. Der er flere i Dødby.
Ja, det er det, der er mærkeligt. Dødbjerg, eller hvad? Det er fandme, der er et dødsby, vi har flere face-mennesker. Der må heller ikke komme mennesker. Nej, det er nogle lortestationer, der der. Det skulle være klart, der aldrig kommer nogle mennesker. Det er kun lovovertræder. Rejsby? Jeg var i gang med noget. En kat Rudolf. Kat Rudolf? Ja, det sagde du. Der. Super. Gamma-stråler. Ud. Ja. Røven. På. Ja. Hvem? Ja. Jarl. Ja. Fris. Mikkelsen. Kat. Pups. Det var gammastråler og røv på Karl Jakob Mikkelsen. Karl Jakob. Karl Jakob Mikkelsen. Karl Jakob. Goddag. Med. Dig. Din Gamle. kæling. Skal. Vi. To. Hey. Knippe. Fordi Jeg. kan Ikke. holde Mig. tilbage. Længere. Fordi Dengang. jeg Var. vil. Havde. Jeg Simpelthen. trænge. Til. Der sidder en. Kom ind. Hvad laver de med det kamera der? Det er togchaufføren, der sidder foran sådan spiller, eller sådan noget. Prøv lige at overveje, der sidder mennesker inde i toget nu. Det overvejer jeg. Uden at de ved det. Jeg håber da, at de Altså, ved, de ikke er at gået de ved, ned. ikke at de ikke ved, at de sidder i toget, men uden at de ved, at der bliver filmet. Der kommer ikke nogen over der. Hvor kom vi fra? Ole, mig. Han til dig. Jeg tabte tråden. Hvad? Jeg tabte tråden. Ja, det gør jeg også. Det kan jeg ikke huske. Nu må da holde det der kamera stille. Der er en muldyr. Jeg har ikke rørt sig. Det vil med at røre sig. Nej, det er toget. Der rører sig. Det kan da ikke bevæge sig den vej, når til skinnerne kun kører lige ud. Plat det sang. Ole. Røvhår. Kaster. Op. Færdig. Det var det. Hvad? Det var det. Der kan man kun bruge mænd. Man kan også sige som. Som usel gadedreng. I Tibets smalle gader. Med stramme underbukser på. Og kraft i halsen. Og han kan holde sin kæft, siger han. Det kan han, med en bowlerhat. Han bowler den inde i halsen. Og en twister i hånden. Ja, og sådan i de der... Jeg ved ikke, de der panokkugler. Og en champagnebrus i fryseren. Den kaster han i hvert fald væk. Og en returbillet til DSB. Han når ikke, Baglommen. han når ikke ret langt. Nej, gør han ikke. Fordi han hopper i vandet, uden at han har glemt at tage... Nej, ikke uden at han har glemt at tage billetten op, men mens han har glemt at tage billetten op, så den bliver helt fugtig, og så glider den fra hinanden, uden at han ikke kommer hjem. Han har taget BH-lampen med i stedet for. Ja. Han har taget en 8 mm syvløbspistol med. Så lander han nede på en åkand. Ja, og skyder han så sig vel i tager en hovedet. rose. Stikker ham. Der er hun oven på en ært. Det er i hvert fald blive så. Ja, så er hun 7 år. Gulhjert jo. Det er hun også for meget syg. Det er rigtig syg. Alt der kan ske mellem 4 minutter og 40 år. Ja, er det Karsten? Nej, jeg er jo lige ude. Nej, jeg har hul i hovedet. Den laver en station midt inde i skoven. Det er sgu da ligesom, hvad fanden er det for en? Jeg tror det er Grænge. Grænge station. Mellem Nakskov og Nykøbing. Det ligger også bare inde i en skov. Men der er flest mennesker. Der ligger et hus. 1, 2, 3 mennesker. Og en høvding. Så du endelig en podcast på. Det var station 2, du der. Det er Hvidløg. Hvad? Nej, Hviding. Nå, det var Høvding. Hviding. Ja. Hviding, Høvding. Whiting. Høvding, Whiting. Whiting, Høvding. Det er Howdy, Whitey, Mowdy, Howdy, Fowdy. howdy.
Howdy. Howdy, Whitey. Howdy, Whitey, motherfucker. Hvad fanden gør vi, hvis der er kommet ind lige i sidste øjeblik? Kommer over ind. Hvis der er en, der kommer ind lige uden for kameravinklen nu. Altså, vi er jo kun oppe på 14 jo. Hvad nu, hvis der er løbet 2 ind i Dødsby? Så løber vi. Hvad nu, hvis der er kommet 2 ind ad døren lige til sidst i Dødsby? To Der hænger fast i døren, der var en... trespassers. Sådan... Unlegal passengers. Blind passengers. Ja. Ja, det var det, de hedder. Trespassers. Grænseovertrædere. Jeg troede, du sagde trash passenger. Ja. Smider man bare en alkohol. Jamen, det er skrald. Jeg så også, vi kørte lidt Desmodior. Jeg synes, der er så mange, der sådan lange, store huse. I ikke har noget at bruge til. Ja. Det kan jeg nemlig se. Det er jo gigalangt, det der hus. Det kommer være en skole. 16 minutter. Ja, vi mangler kun en halv time nu. Det er bare, den kører. Ja. Så laver vi en video ud af det. Så det gør vi fandme. Prøv lige at overveje. Prøv at se, om man kan se den. Og man kan se den på nettet, så vi kan downloade den. Og så vil vi sætte stemmerne om på video. Man kan godt. Det kunne fandme være griner. Så ser vi hele lortet. Man kan godt gå ind og finde. Hele natten. Ser vi indtil klokken 11 i morgen til. Man kan godt gå ind og vente den, jo. Eller man kan jo gå ind og... Skal jeg lige gå ind og vente den for dig? Du kan godt en gæstskab. Det er... Skal du have smækket i rumpen med en meget, meget tung spartelrør? Er det det, Det du skal siger? være med spanskrør, og det gider jeg ikke. Skal jeg slå dig oven i hovedet med meget tyk rør? Er det Nej, det skal være italiensk rør. Skal du have sparket i rumpen? Skal du have Hvad sat siger tyk man? over røvhul? Hedder det spansk rør, eller hedder det spansk rør? Jeg tror, det er det der spanrør der. Og så vil jeg høre italiensk rør. Og det er mere sådan en supperrør. Det er en fransk croissant. Skal du have en tæsk i røvhul med en fransk croissant? Bare croissant, det er godt nok til mig. No French. Ole, mig. Han søger dejligt. Har er shit og daily. Ham kan alle lide, ja. Ola Møgdal. Ole, mig. Han søger dejligt. Dem kender det lige. Jo, det er god. Den er god, den der. Ja, der er garanteret på YouTube, der er garanteret et eller andet gigantspasser, der har optaget lortet. Den er god. Der er den. Hvordan er det, vi startede? Det er live. Nej, det er sgu meget gerne med det, der kører nu. Ja, det er ikke. Nej, men det er lidt bagefter. Du kan godt se det, det er det samme. Der er huset. Ja. Så vi er næsten halvvejs ind. Jamen, kan du downloade det? Det tror jeg ikke. Prøv at gå ind på det der, jeg viste dig sidste gang. Realplay. Nå ja. Så prøv bare at søge alt det der, du lige har søgt nu, og så prøv at se, om den kommer frem, så du kan downloade det. Det kunne da være fedt. Det kunne da ikke være noget bedre. Der er der en mening med det, vi sidder og optager. Det eneste, der er lort ved den måde, jeg har sat det der kamera på, det er, at jeg kan ikke se, hvor lang tid der er tilbage af programmet. Ole, mig. Det kan du forresten se derovre, jo. Hvad kan det? Hvor Der lang var tid der... halvvejs. Ja. Det vil sige sådan nogle en halv time. Hvor du kan holde din kæft, siger du. Det er jo, tror jeg, kan Peter. Peter Langpæk. Peter. Langpæk, Peter. Peter Langpæk i røven. Pikke Peter. Pikke Peter. Peter Pikpør. Peter. Peter Pedalpæk. Pik Pedal Peter. Den kan garanteret ikke, den kan jo ikke downloade det, fordi det er live. Og se om du kan finde dem på YouTube. De har blevet vist før. På YouTube.
Medina Official. Ja, jo, ja. Det kan man også kalde det. Det kan man også kalde det. Også kalde det. Kæft, hvor er jeg ondt i min mave. Hvad har du? Ondt i min mave. Hvad har du? Ondt i min mave. Ondt i maven? Ja. På skinner. Ja, ja. Det er det hedder, ikke? Så er det fra Esbjerg. Nej, jeg forsvinder. Kommer en station mere. Der har vi dobbelttog. Dobbeltpassage. Der har vi endda en turbus. Og masser af mennesker. Så skal der tælles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Plus minus 12. Der går en helt dernede bagved. Så har vi... Så er det 12 plus 14 jo. Ja, det er jo så nok lige 26 jo. Hvorfor fanden har der ikke en eller anden idiot, der har lagt ind på YouTube? Ja, det er også. Hvad er en af dem fra Dødsbro? Hvad? Det var en af dem fra Dødsbjerg, eller hvad fanden det hedder. Han går nu. Der var med en rød task. Han kan ikke være med mere. Nej. Du husker ham? Ja, ja. Og så hende der den anden der. Den er her. Fra en af de andre stationer. Skønnet til Esbjerg. Arrive in Ribe. Hvad? Ja, det står i internationalt sprog, hvis det var nu var en englænder, der gad at se det. Hvad er det skide på Ribe? Ja, kører vi igen. Jeg vil skide på Ribe. Og for alt deres natur. Jeg vil skide Jeg vil ikke en lort på en stige. En stor, fed, klam lort. Ja, jeg vil skide på Ribe. Man. Prøv at tænke, hvis den der bil var fortsat. Boom. Det kunne være så fedt. Ribe. Nørvang. Nørvang, det skulle da et sindssygt hospital. Er det ikke? Nørvang. Hvad er det, du sidder og ser nu? Det er, man kan sidde og se. Hvad er det for noget fejl? Det er fra Tønder til Esbjerg. Så hvor er vi henne nu? Ribe. Ja. Sådan cirka. Lige nøjagtigt ikke der. Jo, der. Ribe. Så kommer vi til Ribe Nørremark. Ja, det er der. Redstedsbro. Og Sejstrup. Og Brejming. Sejstrup, det er jo Seinsfeldt. Der er en til. 2 til. Jeg tror ikke, jeg nåede at få dem alle sammen med. Og jeg kørte den så hurtigt. Ja. Ribe Nørremark. 2 ekstra mennesker. Men vi skal også lige tænke på, at der var 2, der forlod stationen lige før. Så vi er nede på de 26 igen. Jeg føler, vores kamera, det står usikkert. Det er virkelig spændende egentlig. Det skulle da også bare lige mangle. Og der lige en Audi ude i siden. Og så godt nok en Volvo, men det er lige meget. Men man kan da sidde ikke med alle sammen. Jeg vil prøve at spørge Dan. Hvad?
Marskovsen ikke med fast. Ja, så spil den af. Ja, så skal vi se, om der er nogen, vi kender. Lige den der passage der, med Grænge. Ja, så vildt den er. Starskøbing. Men de flærer, så det har været en anden dag. Det har været god. Ja, det var min fødselsdag. Og stamsugerne er også der, så det er garanteret en onsdag. Nej, det var bare min fødselsdag. Det var nok sjovt, det der. Ja. Kæft, en grim station. Må du lige huske at tale mennesker. Der kommer ikke så mange mennesker herovre. Kun op på 26. Ja, det skulle da være lige meget, om DSB de kommer for sent en gang imellem. Der er alligevel ikke nogen passagerer med. Der er ikke så mange mennesker. Behøver du at skubbe? Hvor er du da være, jo? Kan du holde en kæft, chef? Skal du lænkes fast til en pæl, hva'? Piskes? Er der en derhjemme, der skal kigge med, hva'? Min far. Er det far? Nu vil jeg give den 60 plus en lille oplevelse. Nu vil jeg give 60 plus en lille oplevelse. Skal han da have? Det skal han da have. Det skal jeg da have, mand. Det skal jeg da have. Det skal jeg sgu da have, Torkel, mand. Det skal jeg da have. Til Esbjerg. Der sker så mange ting. Jeg har set rigtige mennesker og en mand fra TBA. Nej, fra TDC. Man må godt lige lyve lidt der. Hvis det rimer, må man godt. Fra Rejsen, der dømmer til Esbjerg. Nudist? Ting. Jeg har set 26 mennesker og en arbejder på TDC. Masser af køer i hvert fald, det der er mange af. Og så siger de, at vi har mange grise. Jeg kan kun se at køre. Det er jo sgu da en myresluger. Gigantisk myresluge. Fuck, den havde en lang næse, den der, man. Det var ikke en næse. Ja. Eddermame med en bred pik. Det fik godt. Ellers så er det eddermame med det, jeg vil kategorisere som hængerøv. Ja, eller bare soveposer. Ja. Ja, under øjnene. Triste hængelyn. Hængelyn. Ja. Hængetog. De har nelliker. I vejkanten. Det er det helt bare. Han er en idiot, der har plantet det hele vejen på Tønder til Esbjerg. Lille. Og dog betydeligt. Lars. Lort. Kastet. Jeg gider ikke det der. 7 store geder i vandet. Derefter ville jeg hvad? Ringsted Kro. Jeg synes, det er Sejsteds Brus. Men der har vi jo så forskelligt. Du skal bare spille meget, hva'? Kan alle de der stationer. Så er det jo nok været den, jo. 50 km i timen. Nu er der altså godt nok også lidt over 200 km til Ringsted, men altså... Det var da gæt værd. Det var det da. Use the force, Luke. I'm using the force, Luke.
Jeg skulle lige til at sige, jeg kan kun 4 tyske byer, men efter jeg tænkte den tanke, der kan jeg nok 8 eller 12. Hvad var det så? Jeg skulle lige til at sige til dig, jeg kan kun 4 jyske byer. Og så efter jeg tænkte den tanke, så kom jeg i tanke om 8 mere. Det var med dumt. Jeg tror kun, jeg kunne Grenaa, Aalborg, Aarhus og Viborg. Kan jeg også Randers. Det var meget godt, han vinkede til, Og Esbjerg. til toget, for så var den der ikke stoppet. Og Tønder. Ja, helt sikkert. Silkeborg. Singapore. Det ligger ikke Og Horsens. lige fortælle dig. Køge. Det ligger ikke i lyset. Gider du at lade være med at hoppe sådan der? Jeg er ligesom kan... Kameraet vælter. Og derop. Jamen, det er en god standard, du har lavet det. Men du fylder også af helvedes det. Det ved Den jeg. røv, den fylder helt vejen ud over kanten her. Behøver du at skubbe? Der er der. Klar, hvor meget det spreder den baller, det der. I kan mærke varmen, den breder sig. Ja. Du skulle da heller ikke lukke op for en septiktank. Du kan da godt flytte den, nu der åbner den. Der er ikke nogen, der har sagt til dig, at du skal stå og bore i den. Du kan nogen, der borer i nogen simpelthen. Hold da væk fra mine fødder. Dine fødder, de fylder også det. Der er heller ikke til at mennesker. Min arm, den sover. Nu må du lade med at ligge på den. Ja. Nu må væk den her. Min pik, den sover. Ja, med væk den. Jeg har nok set flere duer, end jeg har set mennesker i Jylland. Det er sgu også noget mærkeligt andet. Du. Der er ikke ret mange jæger i Jylland. Kun i Sverige. Kun i Sverige, der er jæger. Og nogen har glemt deres majsasje. Nå, jeg tror, det var 2 køer, der bollede. Jeg kører. Nej, men jeg tænkte bare, at 2 køer var blevet til 1 stor ko. Kæmpe ko. Fed ko. Stor fed ko. 2 køer. Kavmu. Og en ko mere. Bliver til fint. You wanna dance with me. En fed ko plus en fed ko bliver til Kasper Hus. Hvor Grønland. Nuke. Use the force nuke. Nuke. Use the force. Nuke. Nuke. Join me on the dark side. Og det er sjovt, Ej, fordi der går det stykker er altid mørkt på Grønland. Nej, de har nordlys. Ja. Det kan man aldrig regne med. Og det kommer altid op fra. Ja, men det lyser jo ned. Dance with me. Rikke. Kunne du høre det? Jeg kunne høre det, så knæk. Ja, og så ondt i nakken. You wanna dance with me. Jeg har den sygeste symfoni klar til på mandag. Hvad? Jeg har den sygeste symfoni klar til på mandag. Hvad er det for? Ja, han er altså god. Der er en tunnel mere. Sejstrup. Så er det heller ikke den station, vel? Er der så også fartbegrænsning på det? Det ved jeg ikke. Får de fartbøde? Hvis jeg var tog, selvfølgelig ikke. Så vil jeg stands.
Så åbne dørene, så vil jeg begynde at køre stille og roligt. Den er blevet fyret rimelig hurtigt. 15, 16, 27 mennesker. Og der er kun ét menneske. Ja, 16 år. Det er det, jeg siger. De er altså mindre til Seinfeld. Hvorfor er den så lang egentlig, den der? Det er de altid. Det sagde hun også i går. Og skæd du også, eller? En ordentlig kongelort. Nej. Kan du ikke placere den her et eller andet sted? Jeg er så bange for den. Jeg er bare bedst så bange for den. Den er lidt ikke en anden vej, skal du se. Er du bange for den her, siger du? Ja. Kan du holde din kæft, siger du? Den er virkelig tæt, altså at holde den. Det giver en bedre 3D-effekt. Er du så der holder? Jamen, det kan jeg også lave sådan noget. Så kan jeg lave sådan nogle falske ting, jo. Den er helt oppe i skærmen på dig alligevel. Så kan jeg jo censurere, hvis der var noget, jeg ikke ville have med. For eksempel det træ der. Det er den mark der. Censurering. Påbegyndt. Jeg kunne også bare skære af sådan her. Fordi den mark derovre, den er alt for flot. Hvorimod den mark derovre, det er kun stubbe. Den derovre, det er græs. Skal vi sælge tønder? Campingvogn, censurer og satan. Oh yeah. Tunnel fra. Hvornår blev den bygget? Hvorfor har de ikke sat nogen dato på? Det giver ikke nogen mening. Ja, de har ikke sat nogen dato på tunnelen. Det er fordi den blev bygget samme dag som den anden. 1949? Ja. Bare en dag i 1949. Ja, det er lige meget. Hovedsagen er, at det var tysker. Han blev han til at bygge nytårsaften. Nej, det tror jeg ikke. Jeg er sgu ikke tid til. Tyskere holder ikke nytårsaften, ja. Jo, hver dag. Springer noget af hele tiden. Du er tytår. Kender du tytår? Tytter gør mig. Ja, nej, de er bare tytår. Det er her, hvor du skyder med tytraketter og tytbomber. Det er til tårne. Til tårbomber. Tytter gør mig. Fald nu af de skinner for satan. Og virkelig togbevælte. Kan et togbelte? Så nu må du ind i den med fuld kraft. Jeg tror, jeg har fundet verdens kedeligste job. Det er ham, der skal klippe det der. Jeg tror, jeg har fundet verdens andet kedeligste job. Det må være togchauffør. For helvede. Prøv at se, hvor mange gange jeg kører den der tur om dagen. Nej, én gang. Nej, jeg vil falde i søvn 2 gange. I hvert fald. Han laver jo mange ting, mens han kører sådan en tur. Så der vil jeg for eksempel blive forvirret. Hvad for meget skal jeg tage? Tror jeg, det er Ja, til dansk natur. Ja. Vi er i Bramming. Bramming, som er jo opkaldt efter Brammering. Jeg tror, vi Hvor man skal bruger til det. Seinfeld. Nej. Jeg er i gang med noget for satan. Jeg er i gang med at fortælle noget. Brammings historie. Bramming, som jo er opkaldt efter Brammering. Det betyder, at man brænder. Der er der 3 mennesker. Membran. Der er 30 mennesker. Og de har deres store firma. Storgård biler.
Den er lige der. Der står Surgård. Der står Storegård. Sturgård. De sælger biler, og så sælger de halve biler med forskellige dele. De har ikke råd til den samme del til den samme bil. Så de tog noget fra bilen ved siden af. Det er klart. Du har den samme bil. Så har de bare fundet på nyt design. Og var gået galt. Kølerlappen mere med. Og jeg skulle da også bare taget fra den. Og der er også sådan nogle bad guys i Bramming. Og laver graffiti. Og der var en til. Vi er på 31. Der er en, der forlader. Hun forlader. Hun flytter til Bramming. Der er en med støvlerne. Hun har en god røv hende der. Bare vent til hun kommer forbi. Hun når bare. Og de har kunder. Og så må vi nok gerne køre. Hun bliver nødt til at tælle dem med. Nej, kunderne. Jeg talte også en med i... Hvor var det henne? Jeg gjorde det. Ja, det var i Vagn Skærbæk. Der talte jeg en med, der kigger og rode med sin bil. Så mindre du vil have, at jeg skal lave rode i regnskabet, så skal vi have den med. Men hvor mange var der kunder? 3 mennesker. Og jeg så også en nede bag. Hvad lavede han der? Jeg ved det ikke. Så vi er oppe på 34. 34 mennesker. Jeg er klar lidt i Danmark. Han skal have en bil ham der, tror jeg. Oppe på Big Booty. Ja. Big Booty, han gik. Det er da en meget flot butik, egentlig, den der Storgård biler. Er den der? Og utroligt dårligt placeret. De har mange biler. Jeg tror ikke, de tjener mange penge på den. Det er Hyundai. De har kun de samme biler. Det gør vel lige meget. Alle deres udstillingsvinduer, de går de direkte ud til jernbanen. Mange mennesker tror, at der sidder og glor ind i deres bil. Når de ser en, der sidder og glor det ind, så tænker de, ej, nu er jeg på vej. Det er noget, jeg kan se. Nej, der var en bil. Det var altså en flot bil. Den køber jeg næste gang, jeg kommer herover. Ja, det er bare. Det er ensrettet tog. Nu jeg tager det brænde. Når han så er kommet ind til at komme til Tønder, så kan han ikke huske, hvad byen hed. Bramming. Nej, Bramming. Så det gør, jeg har bil. Jeg var og kigger med... Så er de blot 41 minutter. blåt tårn. De har 2 blå tårn. Blåtand. Det var Harald Blåtand, der sagde, at der stod blå tårn i der. Hvorfor er der egentlig togskinner? Der er aldrig kørt nogen imod. Det er en ensrettet vej. Nå, til modstandsbevægelsen, de skulle have noget at springe. Så skulle de så bare tage 50-50 om, hvad for en de vil springe. Ja, men altså. Tyskerne, de så kørt på A, og de danske modstandsbevægelser, de så sprang B, så har de jo stadigvæk en mulighed. Ja. Og hvis de danske modstandsbevægelser så valgte at springe begge to, så var de jo bare low on fuel, low on ammo. Okay? Så har de jo lige mistet en ammo. Hold lige den her. Så har de jo lige mistet en ammo mere, end de havde, hvis ikke tyskerne de havde lavet det træk der. Det kan du godt se, det er en win-win. All around. All around good guy. Kasper Christensen. Hvorfor det? Det er for mærkeligt. Nu svage led. Svage led i kroppen. Vildt. Mega ondt i min nakke. Helt vildt. Jeg har altså aldrig haft så ondt i nakken før. Så tag noget med op til mig. Kom her og tag mit glas. Jeg kan ikke engang huske, hvad der står her. Står der. Kender du det, når man laver sådan en sult opsted, når man har spist chili? Nej, kender du det der, hvor man spiser bosniske frikadeller, og man bøvser det op dagen efter? Man er i forvejen dårlig. Kender du det der, hvor man tager til Vagn Skærbæk? Køber et grillspyd. Med lort.
2. 20% batteri. Og det er typisk iPhone. Så jeg er nødt til at ekspire. Øj, hvor det tør i min mund. Helt vildt. Helt vildt tør i min mund. Nogle 4 vindmøller. Og en ude i håndsøjen. 2. Nej. Kun 1. Ej, nu er det ved at blive lidt for mærkeligt. Tjæregård. Kom vi til nu. Tjæregård. Der er alle mennesker sorte. Sorte i Tjæregård. Sorte svin. Alle sammen. Hver en. Nære hele bundet. Det var det, vi konkluderede lige inden vi startede videoen. Det var derfor, der var så mange nære i Danmark. Så mange udlændinge, der kommer til. Fra Uganda, Ghana, Somalia. Fordi de har set på skinner, så har de set, hvor mange huse, der ser tomme ud. Mange store huse. Vi blev enige om, at der var ikke nogen mennesker med i på skinner, indtil vi fandt hende i Dødsbjerg. Der står lige 2 der. Så er vi oppe på hvor mange? Og skal vi op på... Hvad var det, jeg blev enig om? Så er vi oppe på 36, tror jeg. Tjæreborg. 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 Det smager som om jeg har opkast i munden. Du har ikke drukket mit glas, vel? Nej, det havde ikke rigtig nogen sådan nytte. Det var overhovedet, at jeg kunne gøre det. Så jeg bliver ret. Det gør jeg sgu da altid med dit. Så er jeg sikker på, at mit det er helt fyldt, når jeg går op. Det gør jeg da altid med alle. Det havde jeg også tænkt på at gøre med, men nu stod jeg alligevel dernede, så kunne jeg lige tage en tår, og så kunne jeg drikke. Det gør man sgu da. Ja. Når man er hjemme, og man skal lave saftevand til nogen, så tager man altid lige et tår af deres glas, inden man kommer op, så man er sikker på, at ens eget det har mere end hans. Så kan man bare selv have hentet det. Så smager jeg ikke af opkastning. Det er amazing, du så ikke. Utrolig smag. %20 strøm. Hvad? 20% strøm. 20 blå strøm. 20 blå LD. Og vi er ved i Tjæreborg. Tjæreborg. 20 LD. Den lange. 20. 20 LD er de lange. I starten forstod jeg ikke, hvad det var, de snakkede om. Jeg troede, der var 40. Det har jeg ikke. De er samme størrelse, alle cigaretterne. Jeg ved godt, det er bare for at snyde dig, ikke? Der er rent faktisk det samme i. Sådan noget, man siger. Blødpakke.